Nu holder vi her først og kigger først. Ja. Sådan. Kan man komme igennem her? Hvad siger du? Sådan en helt meditationshave. Ja. Hvad er det, du viser mig den her her? Hmm? Det er gode poser. Mhm. Det må så noget der, Frank. Det er også lige med. En god ting, men så åbenbart var det at... Ja. Det var faktisk flot fændende, ikke? Mm. Thank you.
tror bare, alt muligt lige er sat sammen her. Ja, måske er der egentlig en ved siden af os, der er også. Ja, det er der. Det ser ud til, at der er to, jo. Ja. Sådan, ja. Så må vi gerne lukke igen. Så ser vi det. Er det vinder? Sådan en har du ikke. Nej, fordi jeg har yucca i stedet for agave, og de kan ikke gå udenfor. De kan ikke klare sig med frost, de kan yucca. Ja. Det var med vilje. Nej, skovhaven her, ja. De prøver jo hjemme ved mig, der prøver med den der skidtstak, jeg har. Den er blevet højere og højere, hvis man lægger mærke til, at jeg er rigtig bakker. Ja. Det var meningen, at med årene skulle man have sådan et udsigtspunkt der. Ja.
Er det blevet lavet meget om, eller kan du sådan genkende det? Værsgo. Ja. Så går du bare til den. Ja, det ser godt ud. Jamen, jeg håber, det smager godt, fordi det er sådan en blanding. Der var jo det der barbecue kylling i forvejen, som måske ja, passer helt med karri, som man vil se, og rosmarin. Det tror jeg sgu. Men farvemæssigt ser det godt ud. Ja, det gør det. Det hele er bare fint, ikke? Ja. Det ser perfekt ud. Det kan man godt se, det gør.